både velkommen og aften indenfor i The Two Late Night Show. Og det er jo showet, hvor vi skal hygge os og fnise, og der er kringle åbenbart. Og aftens vært er Niklas Lort Bender. Nej, hvad tager jeg? Jeg er gæsten, og verden er Sebastian Søndergaard. Så Ups! Right back at you. Kelver, velkommen til The Too Late Night Show. Sikke et program, vi har foran os. Det bliver helt forrygende. Musikken spiller, og alt er godt. Questlove, har du hørt det? Har du så er den kraftedme gal igen med Trump. Trump-dumpen, Questlove. Jo, og du skal ikke sige mig imod, fordi så var han i Udreja i Rusland. Og så bliver han angrebet af en bjørn, og så siger han til Putin, hjælper du mig lige her? Jeg skulle være tisse i bukserne, og jeg har et for langt slips og små hænder. Questlove. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Niklas Lort Bender. Lord. Bander, mine damer og herrer! Nå ja. Han er sikkert kommet for sent, fordi at han skulle... Så forstår du, Sebastian? Det er der, hvor man altid skal huske at dele. Wow, du lærer mig rigtig meget. Hvad var det? Det ved jeg ikke, jeg har lige fundet på det. Jeg kalder det der. Det ser åndssvagt ud. Sebastian? Det ville jeg altså ikke gøre, hvis jeg var dig. Frøbop. Det ser ud til, at alle har forladt dig i studiet. Synes du det? Synes du det ser... Det har de jo, ja. Men jeg er lige glad, Frøbop. Du ser trist ud, min ven. Hvad er der i vejen? Er det her at se trist ud, Frøbop? Synes... Det synes jeg. Okay, men Frøbop, der er ikke noget i vejen, så jeg gider bare ikke tale om det, fordi der er ikke noget i vejen. Kom nu. Du kan fortælle mig alt. Jeg kender dig bedre end nogen anden. Der er ikke noget i vejen, Frøbop, når jeg siger det til dig, okay? Forstå det dog. Er det bøllerne? Er de efter dig igen? Jeg har mange venner, Frøbop, så det er i hvert fald ikke det. Er det så pigerne? Er de ikke interesseret? Det tror jeg heller ikke, det er, Frøbop. Og nu tror jeg bare, at vi skal blande ud noget, for jeg er ikke ensom, Frøbop. Er det så fordi, at der ikke er nogen, der gider at komme og være med i et talkshow, og alle hader dig? Det tænkte jeg nok. Men ved du hvad? Herr Frøbop har faktisk en sang, som måske kan gøre noget ved det. En sang? Der sidder du med uro i dit sind, og med en lille tår på din kind, og drømmer om et sted at søge hen, hos en, som du kan kalde for din ven. Du tænker, det er midlet mod din grød,
at søge trøst hos en i samme båd. Men hør nu lige, hvad Frøbop har at sige. Det du drømmer om er blot en utopi. Og en ven er bare et svigt. Der kan ske en dag på sigt. Ja, når det hele brænder på, vil de vinde sejr på. Det er kun tøj, den andre ikke kan stole på. Kunne det ske, at en vil finde det skønt? At være din ven i både tykt og tyndt. Så find en kniv og til 20 stik. Indtil lyset slukkes i hans fjerne blik. For en ven er bare et svigt. Der vil ske en dag på sigt. Ja, når det hele brænder på, vil de vinde sejr på. Det er kun tøj, der man reelt kan stole på. Livets grusomhed klares bedst i ensomhed. For derfra kan man ikke grave længere ned. Så tag hjertets brynje på, og alle folk forstå, at dine følelser kan du menneske nå. Slip. For et ven Slip. Er ingen mål, der giver en injektion. Som overflængelig, at det blot er en vaccin. Men i virkeligheden er det heroin. Ja, den er en hest. Vær en voldtægt og en fest. Så en ven må du forstå. Hører til balance og slå. Det er kun tøj, der man kan stole på. Det er kun tøj, der man kan stole på. Okay. Hvor er vi henne, Frøbop? Kan du slet ikke kende det? Det er det store her Frøbop-show. Alt er jo, som det plejer at være. Det må man men sige. Men det er jo længe siden, vi har set dig. Ja, Frøbop. Det er det. Det, må man, det er det faktisk, ja. Det er rigtigt. Hvad synes du egentlig om sangen? Var den ikke god? Jo. Har du ikke meget bedre nu? Jo, det, jeg synes, det var en god sang, Frøbop. Og så gør det jo slet ikke noget, at du ikke har nogen venner. Nej. Og alle hader dig. Ja. Og du er helt alene. Niks, det er lige meget. Men Frøbop, jeg tror, jeg smutter igen. Det her nej, det tror jeg ikke. Okay, jeg smutter ikke. Nej, vi skal først lege. Hvorfor er der ikke nogen udgang her? Hvordan kommer man? Det er faktisk måske min yndlingsleg, Sebastian. Skal vi lege? Kys frøen og se, om det er en prins? Nej. Okay. Vi skal lege. Fyr den af! Okay, lad os gøre det! Jeg elsker fyr den af! Hvorfor fanden har du taget en pistol med? Ikke bande, Sebastian. Kun slemme drenge bander. Yeah. Og det er ikke bare en pistol. Det er faktisk en 1, 2, 3... 4, 5, 6 løber! Du sagde 6. Er du færdig? Ja. Ja. Tag 6 løberen. Okay. Ja. Ja, så har jeg proppet en kugle ind i den. Og så tager du pistolen og sætter den op til hovedet og trykker på aftrækkeren. Og så finder vi ud af... Hvor slem en dreng du har været, Sebastian. Frøbop, det har jeg altså ikke super meget lyst til. Det synes jeg virker lidt som en... Kort. Så du prøver at snyde igen, Sebastian? Jeg er en snyder. Lider jeg er en snyder. Jeg har aldrig snydt før. Det var ikke engang at snyde. Nå, det ved jeg nu ikke. Har du ikke snydt og lovet om, at du har kræft? Hvad? Jeg har sagt, at... Har du ikke sagt til alle dine kendte gæster... at du har kræft, og det var dit sidste ønske, at de skulle komme ind og være med i dit talkshow. Skulle jeg have sagt det til nogen af dem? Skulle jeg have sagt det til Alex og Brohave?
Hvad? Frøbop, det skal du ikke sige. Det skal du ikke sige til noget, Frøbop. Frøbop, var det en hemmelighed? Frøbop. Ups. Det vidste jeg sørme ikke. Frøbop. Hvad? Så sidder vi vist i Sachsen, hva' Sebastian? Hvordan skal jeg næsten kunne holde det inde? Frøbop. Og ikke fortælle til alle. Frøbop. Det skal du ikke sige til nogen, okay? Please. Vil du ikke nok lade være? Så skal du også lege med, Sebastian. Hvad skal jeg gøre for så? Du skal tage den ind i munden, Sebastian. Frøbop. Som den store, fede løgner, du er. Frøbop. Og så skal du trykke på aftrækkeren. Tag den i munden, din fede løgner. Frøbop, det kan jeg jo ikke gøre. Ind i munden. Frøbop, så... Så tager vi den her ind i munden på dig. Ja. Og så tryk på aftrækkeren. Der er det så. Ja, ja. Og tak, Sebastian. Ikke være en kujon. Afslut dit liv. Ja.